Festen. Vi holdt festen i et festlokale. Der var 37 gæster, både familie og nære venner. Vi startede med en velkomstdrink, og bagefter gik vi til bords. Vi sang en masse sange, spiste og hyggede os rigtig meget. Det var en rigtig god og hyggelig dag. Det var sjovt at være dagens midtpunkt. Der var mange, som holdt taler, og der var rigtig gode sange. Det betød meget for mig, at mine gæster havde gjort noget for at gøre mig glad. Det bedste ved selve dagen var, at alle ville komme og fejre mig, at de kom for min skyld. Takketalen. Dagen før var jeg meget nervøs for at holde min tale, men det var altså ikke så slemt. Det var jo kun for min familie og mine venner. Jeg ville nok ikke ture, hvis der var nogle, som jeg ikke kendte. Gaverne. Jeg fik rigtig mange gode gaver. Næsten alt, hvad jeg ønskede mig. Jeg fik et kamera, tøj, en bærbar computer, smykker, bøger, en taske og penge. Men den bedste gave, tror jeg faktisk, var festen. Det, at vi alle var samlet, og at vi alle hyggede os.